sådan det i stedet. Var det ikke for. Det, du sagde med Twitch, ikke? Jamen, det er bare nogle gange, så har den bare dårligere dag end andre. Nu har jeg sat den til at optage i stedet for. Så kører jeg med det. Okay. Ej, det mener jeg ikke seriøst. Hvad nu? Hvad har han nu gjort? Nej, det er ikke dig. Nå. De tumper til creators. Oh, nej. Fucking life. Mega, er vi så klar? Ja. Bare kom. Ja. Incoming! Ej, okay, hvordan fanden kan løbe så hurtigt? Jeg forstår, at runner, men det der, det er aggressivt. Det er fordi, det er nat, jo. Hallo. Jeg har ikke meget ammunition tilbage. Vil du have noget ammunition, Peter? Kom her. Det er det. Det er det. Peter, kom herovre. Ja. Hvad vil du have, en 9 eller 7.6? Nej, han har ikke nogen 9'er. Jeg har ikke noget af AMD. Okay, så kom herovre til mig. Har du jo, ikke du har 7.6. Jo. Ja. Værsgo. Ja. Jeg har lagt 7.6 til dig. Ja, tak. Ja, det er fedt. Vi kan kigge på det, se hvad der sker. Ja, det er det der automat, der er ingenting. Judy, ned. Ja. Nemlig for det ondeste scare shock, det er helt sikkert. Nej, jeg har fundet svømmehal. Jeg har svømmehal. Ja. Jeg er svømmeland. Jeg har fundet en pejl. Den er simpelthen uendelig. Ah, okay. Ej, jeg har fundet... Ej, hvor lækkert. 75 bullets. Tak, Nick. That was very nice. Det er jo ikke ham, der giver det, nødvendigvis. Hey, jeg har fundet tre af de der crates der, Frank. Ja, lad være med at tage dem alle tre, ikke? Okay. Eftersom der er tre... Jo. Men der er ingen grund til, at du samler det hele op. Næh... Det kunne være, der var bullets til... Der er en masse af de der åndsvist shotgunshots, der kan jeg ikke bruge til skid og lykke. Det kan... Dem kan jo. Mika bruge. Det er derfor, jeg ikke tager på. Det er faktisk ikke dejligt. Det er altså kæft, mand. De der... Værsgo. Jeg kan ikke bruge noget der. Jeg har lige fundet en pipe shotgun. Så. Ah, fedt nok. Det kan du godt bruge, Judy. Ja. Jeg kan godt bruge nogle af de her skud. Jeg har her. Judy, Judy. Ja. Get over here. Men jeg vil så sende den ikke bølge og så op det. Det skal nok være så. Det er ikke. Det var altså ikke det bedste våben, men det er fint. Det er bedre end ingenting. 2 sekunder, jeg skal lige have det frem i mit arsenal. Yes. Det var når du klar, så rykker vi. Jeg kan høre en zombie, jeg kan se en zombie. Klar. Jeg kan ikke se, hvor lækker den. Er der en okay. Først løber den igennem poolen, og så rammer den mig. Han punchede mig ind. Jeg need a soup. Skål. Lad os på ryggen. Hvor fanden kommer den fra, den der satan der? Og vinduet. Kom ind. Ikke op i et højhus. Jo. Men eftersom der er sådan noget her, de kan stå på. Hvad er din nam-nam? Det kan måske være, at det er den vej, som vi skal falde imod. Muligvis. Du rykker bare fra et lad os bare gå ud og kigge først. Lad os gå ud, Daniel. Ja, jeg kommer bare med. Skal jeg gå ud, hva'? Bare gå ud. Ja, nu skal jeg lige dræbe ham der, ikke? Ej, hvor er den klar med den der? Nej! Nej! Jeg fandt 2 etager ned. You fuck, mate. Nej, jeg skal bruge den. Ja, du kan nok, du kan nok skyde dig ind igennem roden, tror jeg. Eller slå igennem roden i hvert fald. Det er jo det, jeg har bevæget mig ud. Ja.
Jeg var lige i gang med morgenen samme by. Ja, okay. Lige på lige, så jeg skal lige have mig noget ud. To klik. Jeg står bare her og hygger mig. Der er fugle på vej. Ja, jeg er derinde. Åh, fanden. Der er doggy. Doggy også nu. Ja. Og de der flyver, de er fløjet ind af vinduet. Det er fint nu. Det fucker dig op. Der er mad. Ja. Jeg har hunting knife, Modtaget. Oh shit, der kommer zombier her igen, kan jeg da se. Fedt, man. Jeg tager noget af det her animal feed og lidt af hver. Perfekt. Det er helt vildt. Jeg er lige bag dig. Yes. Jeg må bare lige se, om der er noget her, vi kan bruge. Ja, jeg har... Mika, jeg har... Hørte det? Ja. Nogle hvad? Mika, skynd dig ind i toolboxen, der er der nogle 9 mm. Jo. Nå, lækker. Men Au. Åh, shit. Run, Mika, run. Okay, kom. Herinde fra. Mika. Ja. Et eller andet sted herinde. Ikke fordi vi skal jage ham. Hvor blev ham det taberkylling af? Han står og kæmper sig igennem nogle ruder her. Ah. Jeg har ligesom 4.000 liv. Jeg arbejder på det. Bare gå derop og jeg prøver at fange jer. Altså på ryg. Ja, du går baglæns, det er jo det. Ja. Eller, hvad sker der her? Fuck off, mand. Hvordan kan du lave det der? Hvad laver du? Du går bare op. Ja. Det er helt galt. Ja, det går det. Ja. Gjorde du det? Ja, jeg tætter. Ja. Boo! Jeg er klar. Nej, der kom fugl. Okay, jeg har bare skudt med 8 gange. Jeg kan ikke tænke nogen. Nej, dæk mig. Jeg lige... Jeg lukker lige døren. Jeg er sgu virkelig dig med. Doggy. Vi går helt ned i bunden, når jeg er klar. Er du klar? Ikke luk den ind. Ja. Er du klar? Du har ladt alt. Here we go. Lader. Så skal du bare prøve at holde din ikke fra det i morgen. Jeg lader. Gør du det? Vi kunne også ligge deroppe over på skæv. Og lader. Ja, jeg er klar. Jeg lader. Modtaget. Jeg dækker. Der er en hund. Går du først eller skal jeg? Oi, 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 oi. Chok, jeg fik. Rykker du ud, eller skal jeg rykke ud? Jeg rykker ud. Okay. Er der fri? Der er lige en hund. Face down. Lad os gå igennem døren her. Lige se om der er noget. Ja, jeg dækker. Der er ingenting. Der er ingenting. Go. Du har også kigget på vægge og oppe og det hele. Jeg kan ikke se noget overhovedet. Der er aloe vera plante. Jeg var da utroligt så meget kommunikation, der lige blev fjerde på den her server. Ja, det vil det ikke. Det vil det gøre. Det er utroligt, det kan lade sig gøre. Ja, ja. Jeg er også helt stolt. Nå. Du går for, jeg har... Det dækker jo ryg. Godt. Man skulle næsten tro, de tog det seriøst. Det tror jeg, vi så også gør. Det vil jeg så også sige, Det er sgu lækkert. Prøv at lave lidt rope ud af det, ikke? Jo.
Vi er på en karaoke-scene nu. Nej, vi er stadig... Oh no! Post music! Oh no! Jeg giver et nummer! Vi skal i sikkerhed! Ja, der er ikke noget sted at gå i sikkerhed. Vi skal bare stå klar. Så langt, så godt. Nu tænker jeg, ville det være en god idé at lægge en ting op på den her etage, så vi ikke kommer helt nede. Der er Bjørn! Bjørn! Au! Der er en til! Nej, den er død. Rolig! Det var grund af for mig, der stod den ude i gangen. Mika, ville det være en idé at stille en ting her på scenen? Har du tænkt til at lave en ting her? Hvor fuck er det lort, man? Ja. Hvor mange ting du kan lave? Det har jeg så ikke. Nej, det tænker jeg nok. Fuck. Screamer, okay. Ja, 2 sekunder. Det er vi her. Ja, vi er nødt til at rykke videre. Vi er dead meat in here. Ja, jeg kommer nu. Jeg kan høre dem. Åh, der er noget bag os. Jeg får stress af det her. Jeg fik stress! Jeg tror også, det er det, der er meningen. Jeg finder aldrig noget. Okay. Tag noget liv. Du har fuldt liv. Det er dagen, jeg kommer. Løb! Åh! Oh, ikke der vej! Jeg går lige her nok rundt, jeg tager den ud bækken. Cover! Ja! Kom bare! Kom bare! Wow! En kæmpe zombie, man! Fuck off, man! Rent mig røven, jeg kan ikke se en skid det her lorte. We got the code. 75-75. Modtaget. Hallo. Hør, jeg står og skyder. 75-75. Ja. Hvorfor dør den ikke, den der skodsomte? Jeg kan ikke lide det der. Ah, hvor er det dårligt lavet det her. Jeg gider ikke spille Mario. Nina. Var det dig? Ja, det var mig. Okay. Det ligner meget noget, der er bygget. I hvert fald døgnet. Ja, det er jo bygget på et tidspunkt. Ja. Du går bare ind. Du dummer mig. Nej! Jeg faldt ned. Nej! Det er lige pas på gulvet. Hvis der er noget, ellers så bare kom ned. Hvorfor er den her så psykopat elendig, den her forbindelse? Det er jo helt sygt. Ej. Nu jumper den vel ned ude på ungerne, ikke? Mods her, jeg i hvert fald skal have med os. Det er det. Pas på. Lømper. Pas på. Ja. Ja, du kan ikke komme og lave film. Okay, jeg er nødt til at have de her 9mm med til dig. Ja, bare pas på. Der er en, der bevæger sig lige omkring dig. Ja, det er bare med. Jeg kommer ned. Vi skal passe på ham. Ja, lige præcis. Der er en politibetjent. Ja, han er nede. Ej. Okay. Nej, det kan jeg godt se, men så er det lidt for sent. Dæk mig. Oh. Ja, der er nogen skud her til dig. Nice. Okay. I got them. Ja, vi skal ud af den her bygning.
Den er vej, du er det. Har I fået quest item? Nej, det har jeg. Nej, det er det, vi mangler. Quest item. Ja, han tog den ikke. Og jeg er dem slet ikke. Vi skal op igen. Altså, vi har koden derovre til den anden. Fordi jeg skal bruge den. Jeg skal bruge den til arbejde. Pas på labat. Jeg ved ikke, hvorfor skal du lige pludselig bruge bærmaren? Fordi jeg har ikke andet at søge på, og der er stadig ting, jeg mangler. Og der er små 14 dage til en meget vigtig dag, ikke? Derfor, og du er altid på din computer, og lige for, at jeg kan bruge den. Kan du så ikke bruge nogen af dine egne bærbare? Du har to at vælge med dem, altså. Jo. Okay, de bare har også en bærbare. Ja, det er rigtigt. Kan vi gå? Endelig bruge dem, da det er... Dæk. Jeg dækker. Go. Hvad med at tage din private til noget på arbejde, for hans kraft? Her kom, Dylly. Her kom. Løb! Så, so, I'll cover. Han kommer op. Den løb til dig i morgen, ikke? Der kan jeg se, ja! Det kan du. Jeg har bare sådan en zombie rende, mand. Ej, hvor den lagger, men det var fucking utjent der. Hvorfor er det egentlig, I spiller skud på skud efter noget, I ikke kan, kan ramme? Der er ikke nogen. Watch out! Ser godt ud. Godt skud, dreng. Godt skud? Hvad mener du, man? Jeg står nede på gaden og slås, fordi jeg kan se en skid, den lort. Det var heller ikke dig, jeg snakkede til. Og jeg er færdig med det her skid, ikke? Det er lige meget. Vi skal ind i rummet. Ikke bare gå. Nej, jeg er her. Jeg er lige bag dig. Nu. Der er nogle ekstra skud der i, hvis der er. Hvor? Det er det. Der. Den respawner så. Nej, den er der. Tasken. Hvor fanden skal vi hen, mand? Den er her. Et eller andet sted. Ja, over. Du er lige her i nærheden, kan jeg se. Ja, jeg skal prøve lige at kigge op og ned. Hej Niki! Jeg kan se, du er sådan noget 19... Baby, du over mig. Kom ned. Ned. Okay. Jeg kan ikke se det. Ja. Undskyld, vi gør sådan her. Hallo. Der. Ja, jeg ser det. Yes. Jeg ved ikke, om der er noget heroppe, men nu tænker jeg, at vi kunne komme her. Oh. Du skal ikke gå igennem ting, ikke? Vi skal jo kigge over alt. Den er lige der. Ja, der er to kilder her. Jeg har noget her, tror jeg. Ja, ikke bare løbe. Nej, jeg er lige bag dig. Hvad er der? Der var ikke rigtig noget, jeg kunne se, vi skulle bruge der. Hvor blev du ikke? Jeg er lige bag dig. Jeg er inde i rummet. Toiletterne. Okay, hvad er det for en af dem til? Den der high-tech. Hvad er det, Engel? Kommer du snart op til os andre? Nå, den der lige der. Ja, jeg kan ikke se noget af den bygning. Den der hedder highest chest eller sådan noget. Ja, jeg har den chest. Nå, okay. Vi skal bare have gang i den ordentlige version, så vi kan spille normalt. Men det her, det er dårligt. Det her, det er sjovt. Ja. Hvad mener du, man? Zombie fucker? Den der var jo... Daniel, hvorfor er du ikke sammen med de andre? Fordi jeg ikke kan komme derop, jeg kan ikke se noget. Så jeg render rundt og leder efter en flashlight.
og satser på, at serveren magisk kommer op og kører. This is crap. Ja, det er en god måde at spille tid, eller stadig få spillet noget 7 days. Julie, er du klar til, når den her dør er væk? Er der nu? Det ved jeg ikke. Jeg kan ikke se nogen, men jeg er klar. Go. Oh, fuck, ikke en tid til det der igen, men jeg kan ikke mere. Fuck det der. Det er lige meget mig. Der er for spillet noget lort. Ej. Jeg skal lige have en smule liv. Dæk mig. Ja. Ja. Ew, der hænger indvold ud af dem. Jeg går op langt. Ja, pas på. Vi skal ikke længere op, tror jeg har Game Masters. Tak. I'm not sure. Mistror du Game Masters ord, Roji? Ja, det vil tage for lang tid. Det vil tage for lang tid at slå igennem det her. Ja, det er bare, jeg tror ikke, at vi skal videre. Nej, jeg lost my backpack, man. Fuck det her. Shit, lort is something. Hvorfor? Jeg tror, at vi skal ned i det rum, hvor vi begge to faldt igennem. Jeg tror, det er dernede, at den er. Ja. Okay, altså den blev tørstig. Hvor var det henne? Det var nede under. Det er rigtigt. Okay. Ikke jeg kan bare vi prøvede det undersøgt. Jeg tror ikke, det er det. Nej. Jeg troede bare, vi skulle... Det var det, jeg sagde til dig i går, ikke? Jeg troede bare, vi skulle have koden, men jeg vidste, der var et eller andet mere. Eller jeg havde det på fornemmeren, jeg vidste det. Jeg havde sagt, der var et quest item oppe i tårnet. Og ja, du kan bygge et fucking ur. Designs. Juni, er du klar? Jeg går lidt til siden her. Du kan lige din flashlight, mand. Nej, ved du hvad, jeg gør bare som det. Det er bare mit eye vision. Ja. Nick! Mm-hmm. I'm not happy. Hvorfor? Vent med, jeg har kun too many shapes. Ja, yeah, I know. Det er bare at lave det firkantet indtil man... Vi har... Nej, det er ikke det. Jeg er forelsket. All these shapes! All ideas! De er virkelig lavet meget. Jo, jeg vil komme her. Åh, hvor er det fucking sad. Og alt muligt får mig stripes på, og... Handicap-skilt. Kom herovre. Og med blue, green, I can build a tree. Why? Or why not? I spiral staircases. Yeah, attack. Oh, de er bugget. De står og danser, og de har tabt noget her. Ej, jeg kommer til at... Kommer til at elske det at spille Batman. Der forsvandt den ene. Ja, okay. Judy, du fører den her. Jeg giver dig kommandoen nu, fordi at, jeg har ingen ledsand. Men det virker som om du har nu. Den er vej, det var nemlig her, at vi røg i gennem. Så der skal vi hurtigt hen på et eller andet spor. Se, man kan lave vaskemaskiner. Au. Shit. Jeg er nødt til lige at... Vi skal videre hen til den her dør, næsten sikker på. Nej, vi skal ej. Det er her. Hvad sker der, mand? Så er der ikke fucking møgledord. Jo, det er det sidste til dig. Husk, uden de to quest item in hand, så har I ikke klaret missionen. Jeg har den første, i hvert fald. Okay, så Niki har den første i.
Så... Yep. Nå. Jamen, det var første objective. Så skal I bare finde et objective. Vent, Mika. Stå lige stille. Okay. Er du klar til, at vi rykker videre? Jeg er videre. Du er nede? Ja. Vi skal ikke ned. Jo, vi skal tilbage til en anden base. Jeg har det, som vi skal have. Jeg kommer ned. Altså, hvad sker der? Det lægger rundt det her. Run, Mika. Ja, jamen, jeg er løbet. Kan jeg ikke komme igennem den her? Det er derfor, jeg tog den hurtige vej bare hele vejen ned igennem. Det er også godt, din teammate bare efterladt dig. Ja, det prøvede jeg også. Men det også... Hvorfor løber du op? Hvorfor løber du ikke bare ned? Åh, du er sød. Det bliver spændende. Det bliver spændende, det her. Det bliver rigtig spændende. Der er rigtig mange efter dig. Oh, you better run! Oh, så er du tilbage i rummet igen. Hey, han har der næste. What to do? Nu kan man starte tilbage som regel. Den bliver fedt. Eller kan han finde vej ned? Sneaky bastard. Så er der freeway, skal han være hurtig. Nej, nu løber han mod zombierne i stedet for. Ui, det er godt. det er dig. Puh, hvad er det? Shit. Mikke, det kunne godt være, du skulle have hjulpet din time. Jamen, jeg forstår ikke, hvorfor han ikke bare hoppede ned. Det gør jeg også. Jeg kan ikke finde bare vejen. Så ingen af os, der kan finde rundt. Ja. Så kommer ned. Nu kommer de alle sammen efter ham. shit. Here we go. Shit. Ingen, hvor er din loot bag? Min? Ja, en af dem. Jeg har kædet op med at finde den, og jeg kan ikke finde rundt det. Nej! Peter, du... Jeg render bare op. De havde sprunget en hold en puls over, og jeg nåede ikke at tage dem med det pis. Så... Skulle ikke vide det? Okay, hvor meget forsinkelse er der lige på det her spil? Det er sådan 6 sekunder siden, jeg sagde, at han var død. Han er først død nu. Sygt. Nå, Nicky, så må du jo være op til dig, om du vil gå ind og hjælpe din teammate. Og genopleve ham, eller om du bare vil efterlade ham. Ja, men jeg har brug for ham. Kom nu. What the fuck? Jeg er baner, Nicky. Jeg skal bare lige op og have med. Okay. Jeg kan gå ind i en trap eller hvad? Fuck. Nå, det var bare en lille zombie, ja. Jeg var ikke syg. Hallo. Men Mika, jeg tror, jeg døde ikke andet end på 3. sag. Ej, du... Okay. Så jeg nåede... Jeg kan bare finde hans lootbag. Hvis du kan finde hans lootbag, så er han i live. Ja, man kan se noget, jo. Nej, anden sag. Mika, eller... Jamen, jeg er nødt til lige at beskytte mig selv også. Ej, jeg var så tæt på, mand. Hvad fuck? Oh, shit! Hvem skal jeg på mig? Det er Game Master, der har blandet sig i spillet. Postmaster spiller smart. Har du dit loot bag? Ja. Let's go. Daniel, skal du med? Go! Hvad sker der, mand? Kom bare! Løb! Nu! Vi kan ikke bare løbe! Okay. Hvad sker der? Ah, døren er i vejen. Vi skal hen til bilen, Mika. Hvad siger? Kære sagen. Jeg ser. Han er væk. Nej! Hvad sker der? Jeg røg ned under jorden.
fucking lorteliv. Mika, jeg tænker, vi skal hen til, bilen. Ja, det skal vi. Et spis. Follow me. Jamen, ja. Jeg ved ikke, hvor du er. Jeg står lige bag dig. Her. Ja. Kom. Jeg følger med. Der er lag. Ja, det er lige mig, der er i gang med at ændre nogle ting her. Vi er i safe zone. I safe zone. Ja. Det er, undskyld lige for et lille lag her. Lys. Og hvordan der? Fuck, se noget. Lad os komme hen til bilen. Ja. Du ved, hvor den er, så du løber bare. Okay. Jeg tager lige mine ting med. Mika, jeg vil... Stay! Ja. Jeg henter bilen, og så kommer jeg hen og henter dig. Yes. Jeg står ude ved bilen. Så det lægger lidt, så det er min skyld. Jeg har taget min. Ja. Fuck. Det var ikke meningen. Sådan, mand. It's a safe zone. Ja, safe zone. Det er det, du skal bare lære roleplay lidt i det. Jeg kan ikke se noget, jo. Jeg fucking mørkeblind. Lidt snart det er mørkt på den her skærm, kan jeg ingenting se. Det skal lige siges, det er ikke helt dagens skyld. Skærmen er bare mørk, altså generelt set. What the fuck? Der er elevator. Men du har slet ikke nogen blå taske på det kort eller noget? Jeg ved så mange gange, jeg skal lige prøve at finde den. Jeg er i gang. Jeg arbejder på det. Fordi at når jeg kigger på bygningen, har jeg 5 lootbags liggende rundt omkring. Det ser nice ud. Ja, okay, du skal bare finde den store af dem. Ja, det er lige præcis. Jeg bliver lidt på vej her i Kjellov. Sådan der. Nu er du sgu da været ryddet. Fedt. Jeg skal bare lige finde den. Ej, det der med det flækkede tag eller hvad fanden var. Ja, det er. Men Der er lyd. Men hvad hedder det, vi kører til hus 1, og så får vi åbnet den der store kiste. Ja. Hus 1. Nå, nu skal jeg se her, om det er den her etage, eller hvad. Kom ind, Mika. Er der stadig ikke noget at loote i vinden? Jeg kan se den, jeg kan se den. Jeg kan lige tjekke. Bare lige finde, hvor jeg kommer op på. Herinde. Det er der. Ja, man. På grund af, jeg skal også følge mig op. Eller følge det i bilen lige her til at starte med. For alt det, som jeg har, det har vi nok brug for. Undtagen lige, der kan jeg lige pære den her. Du skal bare tænke, når du er færdig med at tømme dig. Tøm ryggen! Ej, lad være med at fortælle os, hvornår du er færdig med at tømme. Vi gider faktisk ikke at høre om det. Hold nu op, Batman. Du vil jo gerne, morgen. Du ved det godt. Du vil bare ikke sige til dig. Pussyboy. Sig til. Kald du Pussyboy? Nej, Pussyboy. Hvorfor Pussy? Hvad ved du? Jeg arbejder. Du ligner at være flink, der arbejder tit og ofte. Du har ikke en rest på dig, vel? Skød. Nej. Bitch. Arbejder. Arbejder. Det lyder i hvert fald godt. Hvor fuck er det lort? Ja, næsten færdig. Yes. Jeg har objektet. Fedt. Der er også lidt andet. Det er det sygeste, jeg lige har. What's the traffic? I'm ready to go. Ja, jeg skal lige have... Okay. ...taget en masse af de ting, jeg har. Der. Lige over mit hoved. Hvor. Husk at holde øje med tiden.
Jeg prøver. Ja, det er hard night dag. Bare lige så. Det er hard night. Yeah. Man, der er hul igen, mand. Ah. Du har røget ned det samme hul 4 gange, mand. Jeg vil brække mig. Ja. Ja, og trappen. Vente. Ja. I'm not ready. Springer til hus i luften. Så skal vi også prøve at se, om I kan finde noget ammunition. Tømmer til min tactical. Ja. Oh, fuck. Nu bliver himlen rød, ja. Nu bliver det sjovt. Ja. Hvor fuck er den lortetrap, så vi kan komme op på? Yes. Nå ja, det er base 1, den er... Vi prøver jo... Fucking går alt med. Det var base 2, jeg trykkede på. Det er 400 meter herfra. Hvor er vi henne? Du skal... du kørte den forkerte vej. Ja. Det fandt jeg ud af. Du skal tilbage på den store hovedvej. Og du kører bare. Mika! Ja. Hvorfor er du ude? Bag dig! Fordi der er birdie nam nam. Let's go. Kør. Yeah! Fuck yeah! Nu er det rundt om der, og så... Du følger bare den her vej lige ud. Om der, og så ned over der, og så... Eller du følger bare vejen, som den kører, ikke? Hvor er det? Noget lige rundt om her. Ja, det var godt undvidet det der. Nu er det der endnu blandt sted, så er der ikke et vindue, der er åbent. Au! Var det godt. So long, gay boy. Så var jeg efterladt dig. Mika, hvad fanden? Yeah! Det der fugle kan vi ikke slippe fra. Du kan ikke køre fra fuglene, det er derfor. Bare lad ham der kravle. Jeg har kun de stole. Ja, jeg har nogen. Where's the shit? Okay, vi er der. Ja. Jeg tager lige mig ud her. Go. Let's go. Okay, mor, det kører sgu. Kom nu. Sådan der. Nej. Nej, jeg røg ud igen. Jeg kommer op til dig. Motorcykel igen. Ja. Ah. Nikke. Ja. Ja. Go. Hvor er motorcyklen hen? Den er despawnet. Jeg kan godt lige komme ind og hjælpe dig, hvor du er derovre. Jeg er på vej. Vi er snart nødt til at stoppe. Det er det. Du må meget gerne sige, at i 100 er, at du bare hopper ud. 180. Oh, jeg er nødt til at hoppe ud, når der er fugle. Hver gang der er fugle, så hopper jeg ud. Ja, så skal ja, vi hoppe ud. Stille. Helt stille. Jeg skal kør. Ah, fuck. Det er mig. Undskyld. Okay. Hop ud. Jeg troede den her. Brækker som vi var. Der. Let's go. Det er smart for mig. Det er fint. Nej! Nej! Jeg er lige her. Sådan der, jeg er inde. Go. Sådan der, jeg spawner ind lige bag dig. Du skal bare... Lige bag dig, Dan. Nedad her. Åh, det er loopbacken, ja. Nej, den anden vej. Herovre. Den ligger på vejen. Ja. Den zombie. Den ligger på vejen. Ja, lige der. Lige frem. Frem. Jeg har set. Det ligger lige nu. Fuck. Ja, det er fordi... Jeg tror, det er fordi, at Game Master Dan spawner for meget. Nej, det gør jeg. Jeg spawner ingenting lige nu. Nej, okay. Det er bare hard night. Okay. Og så ved jeg ikke, så mit net ikke lige det bedste i dag, men jeg er også. Så det er rigtig lækkert. Jeg kommer hen til dig, hvis jeg kan komme ind i bilen. Ja, undskyld Morten. Det gør det helt klart svære for dig, I know. Nå, ja, sådan er det.
Jeg får det sjovt ved at jagte, hvem der indsætter den der bil der. Når det er dig, der kaster explosives. Nej! Nej! Det er bare Nemesis. Bare rolig. Nej, det er mig. Nej, det er dig. Mika, vi er nødt til at komme ind i den bil nu. Ja. Der er fucking mange, mand. Åh, fuck, der er mange. Det er klasse, det her. Og der er en sten i vejen. Fuck, han bliver swarmet nu. Ja. Skal vi lige have kom med, kamera. Kom med, kamera. Åh, der er mange fugle her. Jeg prøver... Åh, jeg kan ikke bakke. Ej, det er godt, det her. Det er altså world class entertainment. Kom på, mand. Ej, det her lag her, ikke? Kæreste, det. Ja, det kræver lidt af ens PC, det her. Oh shit. Jeg løber selv ned til huset. Jeg prøver at finde en vej ned. Ja, jeg har nu. Han er blevet nødt til at tjene det. Jeg kan godt lide, at de jagter dig. Det ser bare for så ud. Fart, mand! Au! Ah! Du er til fuglen! Hvad laver du, Peter, din noob, mand? Ej, okay, så kommer en bunker, mod lort. Hvorfor tror du, at jeg bare kører? Hvorfor kan jeg? Kom lige efter mig. Sorry. Ja, sorry. I'm here, Mika. Ba-boom! Hvad er det? Hvad sker der, de der sprængstof, du kører over det her? Øjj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 
Jeg tror, den er parkeret godt nok, tænker jeg. Fanden er basen? Den har vi en base over. Ej, det er lækker. Det er helt sindssygt. Der er også rigtig mange zombier i spil lige nu, uden dem jeres foran. Jeg kan ikke se. Don't see zombies. Det ser sne. Jamen, jeg er inde i huset. Jeg... Sorry. Det var ikke en del af planen, det her. Men jeg har heller ikke regnet med, at det lige ville blive Fortnite så hurtigt. Åh, jeg kørte ned i et hul. Hvor er du lavet et hul? Der er jo trods alt morgen, så... Jeg kan ikke se Mikkel, så... Hvor er der mange zombier derinde? Ja, det er så fedt, mand. Det er kaos, mand. Nej, hvor er du dumt? Kom nu. Lad nu være. For helvede. Så kan jeg lige gøre sådan her, ikke? Hvorfor lader den det der? Hallo, hold op med det der. Hvad er leg med min motion? Altså, prøv nu at høre, I kan ikke lave to... Jølle, pas på! Ej, ja, okay, morgen, du kan ikke springe en zombie i luften foran dig. Du skal bare være glad for at springe en zombie i luften foran dig, ikke du springer dig i luften. Hvad så, hvad skete der med alle de der? Jeg kan høre, men jeg kan ikke se. Hvor er der, hvad jeg kan ikke se, at det sker de her? Hvor løber du hen? Okay. Niki, han løber bare rundt i zombierne. Det er jo ikke Niki, fordi de ikke kan gå fast zombier der. Og I, der er så meget lag. Helt sindssygt. Vi kan ikke gøre noget ved det. Vi har bare kigget. Jeg har ikke kigget noget, jeg bare. Derfor har han motorcykel. Bare for helvede, det hjælper ikke. Ja, jeg ved ikke, hvad du snakker om, Peter. Nu kan vi komme, måske. Au. Eileen! Når det er derfor, I løber sådan forvirret rundt, det er lige at glemme, hvor I skal hen. Sådan, man. Nej, jeg har ikke glemt det. Vi bliver bare jagtet af en masse zombier. Jeg kan godt huske det nu også.
bare lige det der med lige at finde rummet. Ja, jeg ved godt, hvor at det rum er. Der er bare en masse zombier. Ligger ud af døren. Ja, men der er altså zombier over det hele, ja. Det er lidt svært at bare bevæge sig rundt. Okay. Nu skød jeg endnu en. Og lige pludselig spawner han hen til mig. Hvor skal vi hen? Nixon? Mm-hmm. Ja. Er der sådan noget som vand og mad i det her spil her? Ja, men det kan du jo selv spawne. Du skal bare gå under playerens behov, og så tager du, maden. Det er bare ikke sådan en okay. Der er en der. Fader. Fader. Jeg kan ikke bevæge mig. Den er helt trukket derinde. There we go. Der er ikke noget forvirret. Det er jo langsomt, de bliver bare ved med at komme, altså. Vi kan ikke det her. Det er lidt den her Hortnite her. Mission failed. Det er ikke Hortnite. Nej, du skal ikke lade den. Du er overbelastet, Nick. Det er ikke overbelastet. Det er bare fordi, jeg glemmer, hvor I skal hen. Jeg ønsker da ikke nogen. Jeg ved ikke. Nej, du har ikke været der. Du er lovlig undskyld, men de to andre har været der før. De kan bare ikke huske, hvor de skal hen. Nej, ja. Det er lækket sindssygt, og der bliver bare mere. Jamen, der er ikke noget at gøre. Vi må håbe, at natten bliver overstået på et eller andet tidspunkt. Nej, ikke. Og gaming man, så er I bare lige spawner? Jeg har ikke spawnet nogen. Det her, det er selv spawn. Det er den anden, der er gået mod. Mission fail, mission fail, mission fail, mission fail, mission fail. Jeg kan kun komme hen og hente din ting. Ja. Jeg kan ikke engang hjælpe dig. Jeg kan bare gå ind, så lige nu der er der jo flere. Så du kan bare gå ind og tage din ting. Hvad fanden? Skal jeg komme igen? Og hvis I nu også lader være med at bare rende rundt og loot, og så ring for Isgård efter quest, der er i Tim's ud. Ja. Ja. Det ville være rigtig nemt, hvis det var, men at vi ikke laggede. Ja, og lad mig sige på den måde, der er en masse zombies dernede. Ja. Og jeg tror også, at det er det, der er med til, at det hele... Det kan jeg godt. Mika, nu kommer jeg ind i her hus. Jamen, du må ikke hjælpe. Jo, det, altså, du har lige haft det break in. Breaking. Lige nu, så er han overlevet. Jeg kommer op til dem, Mika. Okay. Hvis du kan huske, hvor det er, så bliver vi nødt til at prøve at følge dig. Ja, jeg er her. Følg mig. Ja. Ja. Og ikke nogen alle mulige omveje eller et eller andet. Det er lige på. Kom. Jeg vil stadig huske skyde. Her og ned her. Men ikke, er det fordi, der er et eller andet hvor? Secret, der gør til, at de hvad hedder det, kan undgå Hortnite over? Ja, de kan undgå Hortnite. Ja, vil der sådan en safe room eller noget? Nej, de skal bare gå hen til questaktivet. Det var bare, at de har glemt, hvor det var henne. Så det er klart, de bliver panikløber rundt i det samme hus, de samme steder. De skal bare finde questaktivet, og så ud. I got it. Good, let's go. Oh, hold, hey, okay, det var nyt. Jeg skal stadig bare lige passe på her. Vi skal bare op, og så bare hen til Men Nick? Jeg tror bare, vi holder den sådan her. Jeg har aldrig problemer med mad igen. Nej, lige præcis. Åh,
Ej, dårligt tidspunkt. Jeg henter dig i bilen, Mika. Jeg stager live. Men teknisk set, så har vi jo klaret. Nej, for vi står der endnu i bilen, og så skal I lige ud. Jeg er ikke klar noget nu, før I er ude. Og skal I meget gerne hjem til jeres safe zone, ikke? I er lige ved at dø. Det er Daniel. Hvad nu? Ja. Hvem er? Hvordan kan vi en comfort? Nej! Lad være med at køre! Kør! Lad være med at køre, hvad er det? Hvad fanden er det der lort der? Nej, det er ikke. Nej, jeg kan slet ikke se, om du kører, men det ligner det nu, hva'? Det gør han. Ja, jeg kører. Jeg ved det ikke, man. Jeg ved okay. Ikke, hvor man er safe zone er. Nej. Binde hospital. Ja, hvis du bare fortsætter den der... Nej, det er jo det. Du skal ikke derop. Du skal holde dig ude på hovedvejen. Hvad er det skidt det her? Fordi du skal faktisk bare køre lige ud herfra. Ej, okay. Ja, det laggede. Kom nu bare. Videre. Fuck. Shit. Så kan vi bare tilbort. Bare tænke over, hvad der skete, hvad der ikke skete. Hvor fanden kan vi komme op der? Wow. Ja, lige nu står du bare stille på min, så jeg kan ikke se, hvor du er henne. Jeg prøver lige selv at gå ind på kortet. Så. Hvad fanden er det her for noget, halløj? Ej, jeg rykker gennem jorden. Arh, hvor er det sygt dårligt, det her spil. Wow. Nej, det er bare løgn, det her. Det her, okay? I'm back. Fuck, hvor er det savage. Du er ikke i bilen. Ej. Det er dårligt, det spil. Hvad sker der? De udlagt fucking 7 dage. Du har kørt den helt forkerte vej, Judy. Nej, det ved jeg godt. Jeg røg jo ligesom igennem kortet. Ja, og tro mig, det er okay, rigtig mange gange for... Hvad skal det? Hvad skal jeg se, når jeg er i hus? Okay, nu skal det være... Jeg kommer ind til dig. Mika, jeg er fader. Ja, men ved du hvor vi skal hen? Jeg tænker, at du kan... Ja, du skal ud på den der hovedvej, du lige var, og så skal du bare følge den. Ja. Er det den der vej, yes, eller den anden? Ja, lige præcis, den vej, og du følger bare vejen. I see the hospital. Jeg tror nok, det er den sætning, der blev brugt mest i dag. Hvad sker der, mand? Den er helt galt. Jeg rører ned i jorden. Okay, det er lige nogle af alle de her fucking lorte ting. Jeres bil flyver, dreng. Hvorfor flyver den? Ja. Det er bare sådan noget vigtigt. er det flyvemaskine, det der? Ja, men vi har fået vinger. Jeg kan godt se jer. Jeg kører lige bagved. Hvorfor går I stå nu? Hvad laver nu? Er det ikke noget, vi gør med vilje? Altså, jeg synes, det er fedeste. Det er sindssygt godt for optagelsen. Det er det vildeste, der sker her. Har jeg overhældet jer? Nå, jeg er på vej. Nå, du køber ned. Jeg kan komme med min telefon. Køber ned, Peter. Fordi den går på nettet, det skal den ikke. Det gjorde jeg så ikke. Så kan den ikke være på der. I hvert fald ikke med vilje. Du er slet ikke inde i spillet. Jeg er lige ved siden af dig, man. Nu. Du er ikke inde i spillet. Jo, han er bag dig. Jeg er lige bagved dig, Vonhoff. Bare fordi du ikke kan se ham der, han røg ud af spillet før. Derfor er han der ikke. Jeg lå zombie, du skal lade være med. Jeg ved ikke, hvor vi kører hen af, men vi kører hen til vores... Ja, alt er glitch. Hey, lad mig høre.
Peter, du skal virkelig arbejde på det kørekort der, du har kørt ned 3 gange. Jeg skal så lige sige, at det er ikke med vilje, han gør det. Nej, det ved jeg godt. Hacker, helvedes det. Ja, jeg glitcher også helt optaget. Jeg forstår ikke, hvorfor du kører så meget. Ring dog. Hvor skal du hen? Ikke en rundkørsel, Peter. Du skal bare lige ud her. Hvad laver du? Det er hospitalet der, og så skal du bare lige hen. Bare lige bagved her. Morten? Jeg går resten af vejen. Ej, og du har det ene item. Nick? Eller Peter? Eller Morten? Altså, der er tydeligvis sådan nogle server-issues. Jeg tror, det kaldes box. Fuck. Nej, det er server-issues. Nej, der er ikke er så super. Jamen, det skal lige siges, min forbindelse her i dag har heller ikke lige været særlig god. Og da jeg hoster serveren, det betyder en del. Ja. Så hold dig på munden, vi er da klar den første del i hvert fald. Peter, Nia og Daniel heller ikke har en superbindelse selv, så ja. Ja, så bliver det sådan der. Altså, min far er ikke noget nu. Nej, det gør min heller ikke. Jeg står på startskærmen. Kan du se mig, Nia? Hva? Kan du se mig? Ellers kører bilen bare. Nej. Okay, hvordan? Hey, du kan få galt vej. Hvis du vil prøve at komme over og parkere vores bil. Tak, David. Jeg kan ikke se dig. Nej, det vil sige, at jeg er jeg kører bil. Værsgo, homie. Hallo. Så kan jeg bare sidde her. Jeg er på vej ind, så burde jeg faktisk spawne i bilen teknisk set. Nej, det gør du ikke. Nej, du spawner jo alle vejen tilbage. Spawner jo jord. Nå, men boys, I klarede den første mission. Så congratulations for det. Yay! Så bygger mig og Morten lige videre. Så vi kan klare til næste mission. Så kan jeg også.